Det er stort for mig. Jeg synes, madlavning er en stor ting. Jamen, du sagde, du var i træning. Gjorde du ikke? Det var mange år siden. Nå. Mit navn er Mads Marius. Jeg er 21 år, og jeg er forårsøger. Så skal jeg lige spørge, har I haft det sjovt? Det tager jeg som en god ting. Og efter min video kom ud, der tog TV2 kontakt til mig, og de ville høre omkring, at vi ikke skulle tage på en mission sammen. Og det sagde jeg ja til, så nu er vi ude på en fælles mission omkring det her med at finde tilliden til unge mennesker. Findes den overhovedet? En ting er, hvad folk skriver på nettet, og hvad andre eksperter mener, men hvordan ser virkeligheden ud? Er vi unge virkelig så snot dumme og snot forkælet, som folk skriver? Eller har vi faktisk noget mellem ørerne? Kan det passe, at voksne i dag tror, at det at gå i skole er nøjagtigt det samme, som dengang de var unge? Eller kan det faktisk være, at de har en lille forståelse for, hvordan det er at være unge i dag, og hvordan det bare er mega meget anderledes? Hallo? I aften er min tur hos Ræstrup-spejderne her i Holbæk. Normalt er det mig, der udfordrer dem lidt, kan man sige, men i dag skal de udfordre mig lidt. Det er trods alt lidt det, spejderlivet handler om. Holbæk Ræstrup Spejderne er en del af baptisternes spejderkorps og er fagmæssigt de blå spejdere. Selvom de er en del af baptisterne, så er 70% af dem ikke religiøs på nogen måde overhovedet. Det unikke er lidt, at i 2018 der vandt Holbæk Ræstrup Spejderne en pris for årets ungdomsforening. Det gjorde de for et projekt, der hedder Grønne Hjerte, som simpelthen handlede om at skabe et grønt samlingssted i det lille landsbysamfund Ræstrup, lidt uden for Holbæk. De fik specielt ros fra juryen for, at de havde et stærkt sammenhold, og de var rigtig gode til at samle forskellige lokale kræfter om projektet. Og det er specielt en af de kompetencer, som bliver fremhævet, når man ligesom læser om, hvorfor skal man være med hos baptisterne, altså være spejder. Der står, de tager ansvar, de har respekt for hinanden, og så giver de børn mod. Spejdermiljøet i sig selv er et trygt sted med mange engagerende voksne, som har masser af tid og overskud. Og her er der specielt fokus på, at de sociale kompetencer bliver udviklet. Lige stille op på række, som vi plejer. Vi skal være udenfor med gruppespejderne og har fået Mads med som spejder i dag. Du må træde af. Ja, det er du må godt træde frem, ja. Ja. Hej, er det Jimmy? Det er Jimmy, ja. Hej Jimmy, Mads Marius. Og hej alle sammen. Er vi udenfor? Ja, der er vi her. Fedt. Har du noget mere tøj med, eller? Jeg har husket hvide bukser, fordi jeg tænkte, det var en god idé. Så det, sådan set, det har været min strategi. Fantastisk. Ellers ikke faktisk, nej. Nå, overhovedet ikke. Så er det godt, vi også skal lave et bål, jo. Åh, oh, fedt. Vil I overtage? Ja. Vi har sådan en her til dig. Viser du også lidt med mig? Jeg kan stille du er i blikket. Jeg prøver lige at knappe. Sidder den? Ja, det er bare knappes. Nå, ja. Undskyld. Ja. Hey. Så skal du ned til uniformskraven. Ja. Og ligge oven på kraven. Fordi du ja. Okay, så skal vi nok hæve. Det vil sige, at hvis jeg nu var modsat køn, så skulle den hænge under kraven. Men min hænger over. Ja, det lyder den vanvittigt. Lige med kan se forskel, eller hvad? Super kort. Hvem er du? Hvad laver du? Jeg er Mads. Jeg hedder Jimmy Singerholm. Jimmy, helt konkret, hvad laver man som spejder? Jamen som spejder, så laver man en masse ting omkring, når man laver et bål, jamen, så er det jo en masse færdigheder, man får sig ved at lave det bål. Det er noget med koncentration, og det er noget med, at det ikke bare kommer af sig selv. Du tænder ikke bare for blusset derhjemme på komfuret, men du skal rent faktisk yde noget for at kunne nyde noget. Og det synes jeg er en rigtig god kvalitet, som spejder det kan give. Det giver respekt for de ting, som man får, eller som man laver. Ikke? Du kan bare normalt gå ned og handle i brusen og købe det, du gerne vil have, men her der lærer de også det her med selv at slå en høne ihjel, eksempelvis. Og det her med, at jamen, jeg smider ikke bare en masse kød ud fra den her høne, fordi det er rent faktisk et liv, jeg har taget for at få noget mad på bordet. Så de får sådan meget mere respekt omkring deres eget liv og omkring, hvad der rører sig omkring dem. Hans, hvad skal der ske her? Jamen, du skal lære at håndtere sådan en økse, så du kan få et bevis på, at du er reddet til at flække branden og hente den op i redskabsskuret og okay. Sådan en ting. Fordi den kan jo godt være lidt skarp og lidt farlig, hvis man ikke lige ved, hvordan man skal håndtere den. Og hvordan? Hvad skal jeg gøre? Når du henter den, så er det vigtigt, at du ikke bare går og svinger rundt med den, men rent faktisk holder den ind til kroppen. Sådan her. Nu prøver at tage den. Fordi hvis du så snubler, så er det begrænset, hvor meget skade du kan gøre med den. Hvis du går med den op i luften, så,
Ja, arv. Så kan den lande mange ubehagelige steder. Så skal man altid huske, når man hugger, så 2 meter sikkerhedsafstand fra alt levende omkring en, ikke også? Okay. Så skal man altid huske, spredte ben, yes, så man ikke rammer sig selv. Og så lidt ned i knæ. 2 hænder på skaftet. Nu har vi 2 herinde. Det er en demonstration. Okay, fint nok. Så går det nok. Ja. Se, så hvis du føler dig klar, ikke også, ja, så har vi et stykke brænden her. Lige om 2 runder. Ja. Det er stort for mig. Jeg synes, madlavning er en stor ting. Jamen, det her. Du sagde, du var i træning, gjorde du ikke? Det var mange år siden. Nå. Ja. Det kan være, at du lige skal hoppe ud, og så viser jeg dig, hvordan man lige gør. Og så hugger man. Så er det med at ramme. Ja. Føler du dig klar? Ja, det gør jeg faktisk. Jamen, det er godt. Der er ikke noget pres, kan jeg godt mærke. Nej. Oj! Hold da! Det var faktisk lidt adrenalinkick, det der. Jeg har aldrig følt mig som mand før. Jeg bliver nødt til at vise det her klip til min mor. Jeg hedder Nana, og jeg er 16 år gammel, og jeg går i 10. klasse. Vi lader som om Laura her aldrig har været til spejder. Ja. Hvordan vil hun være i skolen? Altså, hun vil i princippet være ligesom alle andre. Regner jeg med. Men jeg tror, at det ville blive nemmere for hende, hvis hun nu var socialt udsat, eller måske følte sig lidt udenfor, eller følte sig anderledes, eller sådan noget. Og kunne være her, fordi at du får lov til at være dig selv. Der er ikke nogen roller, eller noget, du skal opfylde? Nej, overhovedet ikke. Vi er alle sammen ret forskellige. Men alligevel så passer vi alle sammen ind i den her cirkel på en eller anden måde. Så en Laura i skolen, der har gået til spejder i 10 år, plus mere. Ja. Hvordan ser hun ud i skolen i dag? Jeg tror, hun er gladere, end hun ville være, hvis det var, hun ikke havde gået til det. Fordi at hvis det var, hun var sådan lidt anderledes og sådan noget, så kunne det være, hun ikke rigtig havde nogen rolle nogen steder. Er det noget, du bliver mobbet med at være spejder? Nej. Nej? Det synes jeg ikke. Synes de, det er cool, eller? Jeg tror, folk bliver ret overrasket over det. Okay. Fordi ja, den der pige, der bare har lange negler og sådan noget, ikke? Holy shit, får du det, kameramand? Eller kæne? Okay, så... Det har jeg slet ikke set. Holy shit. Nå, okay. Er det ikke mega besværligt? Nej, det synes jeg ikke. I forhold til at gå til spejder, Dana, er det noget, som har styrket dit selvværd? Altså, med at du har det bedre dig selv, du tror mere på dig selv i den forstand? Det tror jeg helt sikkert, fordi at du har en masse mennesker rundt om dig, der støtter op om dig. Og der er en masse ting, du ikke kan fra starten af. Det lærer du ligesom hen ad vejen. Og på den måde, der har du jo haft folk til at hjælpe dig, og folk til at styrke dig op om, hvordan det er, du skal gøre det. Og det har altid været okay at fejle, ikke? Okay at fejle, siger du? Ja. Det er det ikke andre steder, føler du? Jo, selvfølgelig er det det, men ikke på samme måde. Fordi det her, hvis vi fejler, så laver vi det bare ikke rigtigt. Hvor for eksempel til en matematikprøve, det kan du ikke rigtig lave. Mine damer og herrer, det var lige Nana. Men Nana, til sidst, hvad vil du gerne sige til andre unge? Kameraet lige der. Let's go. Jeg synes, I skal gøre, hvad I har lyst til at være den, I gerne vil være. Fordi at det hjælper ikke at være nogen anden. Og så spejder det en rigtig god måde at udvikle sig på, og ligesom få et socialt sammenhold, hvis det er, man føler sig. Okay, nu skal du lære at håndtere en kniv nu. Jeg skal lære at håndtere en kniv, okay. Ja, for det første, når du ikke bruger den, så skal den være nede i skeden, hvis du har en skede. Yes. Altså, det er skeden, den er i, ikke? Super. Og når så, hvis nu du skal gå med kniven, ikke? Så tager den ud. Men først, du må ikke bare fik med den. Du skal sådan holde den for sig, sådan afslappet, ikke? Ikke et lysvær, nej, okay. Ja, præcis. Og når du går med den, så skal du holde den sådan her ned langs siden, hvis du skal gå med en kniv, ja, hvis du, og du ikke har en skede til den. Og når du skal aflevere den kniv, så må du ikke bare, stikke folk med den, jo, ikke? Så du skal tage på bladet sådan her og aflevere. Okay. Så hvis jeg afleverer den til dig, så vil jeg give dig en pind sådan her? Jeps. Okay. Det er rigtigt. Og du skal også lære at snitte, jo, ikke? Jo. Så når du har taget op af skeden og lagt skeden til side, det er også lære at snitte. Og vi snitter noget, der hedder et juletræ til at bruge til bålet. Det er, at du snitter spåner, men du har spånerne sidde på træet, eller på dit stykke træ.
Og så det er godt at starte starter med. Okay. Så jeg flækker det ikke helt? Nej. Okay. Det er ikke økseøv, ikke? Nej. Og når du snitter, du må, skal altid gøre det væk fra dig selv, aldrig mod dig selv, for så kan du ramme dig selv, jo. Altså holde en gulerod eller sådan noget her? Nej, sådan, hold så helt sådan her. Så godt sådan, så kan du ramme af fingeren, jo, ikke? Okay, så hold den i bunden, og så snit mod. Og du må sådan væk fra dig selv, og du må ikke, og hvis du nu, du må ikke sende hen mod nogen. Der må ikke fedt, nogen super! Ikke hen mod nogen. Nej. Mega godt, kameramand. Okay. Ja, det er for eget ansvar, tror jeg, det her. Ja, han har skrevet under på et andet, tror jeg. Det håber jeg i hvert fald. Okay. Så det er sådan forsigtigt, og så til juletræet, så skal du prøve at gå lidt dybt sådan ned i træet, og så hånden langs med. Sådan der. Okay. Og så kan du bruge en tommelfinger på bladet, hvis du kan håndtere det. Okay, så jeg knæver den ned i? Ja. Ej, magien sker! Ja. Og så døde den. Og så skal du stoppe, når du ikke kommer på den så er sådan. Og det fortsætter man så sådan med på alle sådan sider af træet, når du har mange store spåner. Det er egentlig nok til, at du får et knivbevis, når du ved, hvordan man gør. Og kan du så huske det? Ja. Altid ned i skeden. Skeden er mega vigtig. Helst i lommen eller bæltet, hvis jeg havde det. Det har jeg så ikke lige nu, fordi at jeg ikke har bælt på. Ja. Ved aflevering, overlevering af kniv, altid sådan her, så jeg ikke stikker nogen. Ikke fægte mod andre mennesker foran mig. Det var en demonstration selvfølgelig. Under kontrol. Og juletræer er gode til at tænde bål med. Vi skal lave bål. Yes. Hvad gør vi? Inden vi begynder, så skal vi... vi har ikke noget vand. Grunden til, at man har den her spændt vand, det er for at kunne slukke bålet. Fordi at der, vi har ligesom sådan en brandtrekant, hvis man kan sige sådan. Hvor det, der er tre ting, der skal til for at kunne lave ild, eller for at kunne lave flammer. Man skal bruge ilt, som ligesom er i luften. Så skal man bruge varme, som kommer af, når der er flammer, fordi flammer er ligesom varme. Og man skal bruge noget brændsel, noget der kan brænde. Okay. Og så har man flammer. Vi skal lave et pagodebål. Ja. Okay. Og det er et hashtag. Hashtag bål. Ja. Ej, du har cringe, der klipper ud. Det hører mit hashtag værst der. Nej. Og hvis du er pagodebål, er det altid bygget op med en hashtag? Ja. Okay. Det er det. Ellers, hvis det ikke er bygget op med et hashtag, så hedder det noget andet. Okay. Hvis sådan et grantræ eller juletræ, som det hedder, vi kalder det. Der er det bedst, hvis man sætter det sådan her. Okay. Hvis du kan gløde den, at de vygler op, så kan de komme op og blive fanget dem der. Okay, og så går der ild. Der kan man bare tage sit... store grantræ? Ja. Og så bare stoppe ned i. Ej, ikke min hashtag! Okay. Yes. Så det, du siger til mig nu er, at jeg skal flække den her, og så skal jeg sætte den ind i hullet i midten, og så håbe... Nej, ikke helt så lavt som muligt, fordi flammer går opad. Okay, så faktisk skal jeg holde den helt hernede? Ja. Ej, oh shit! Det var ikke meningen! Og så helt ned på bunden, og så går den. Det er rigtig godt, det der. Kom så! Der er ild. Så kan du se, at den fik fat i grantræet, eller i juletræet. Får jeg så noget i min mærkebog nu? Ja, det gør du den faktisk. Mærkebog, jeg ikke har. Det gør du faktisk. Hvis okay, det kan jeg lære dig. Jeg hedder Victor. Jeg kommer her fra, her fra Holbæk Rejstrup. Du har været spejder siden du var så lille? Måske ikke så lille, men ja. Okay. Victor, du går i 9. klasse. Ja. Du lærer at være mere eller mindre meget selvstændig herude. Hjælper det dig også til, når du bare går i skole generelt, og det du laver der? Det synes jeg også, som jeg sagde før, at man lærer ligesom at arbejde sammen med folk, man normalt ikke ville vælge at arbejde sammen med. Men man lærer også at tage hånd om tingene. Og okay, vi skal lave den her opgave. Hvordan får vi lavet den her bedst? Og hvordan får vi det bedst mulige udkom? Ja. Victor, i forhold til, at du går til spejder her, er det noget, som også har hjulpet på dit selvværd? Altså, hvordan du har det med dig selv, og troen i de ting, du kan? Det synes jeg. Det synes jeg, det har. Jeg synes ligesom, man bliver sådan bedre til at se, jeg er faktisk god til det her. Jeg har faktisk en stor del i den her gruppe. Hvis jeg mangler
så er lige pludselig nogle ting, de ikke er så gode til, fordi at vi ligesom er gode til nogle forskellige ting her i gruppen og i troppen, som vi er i. Jimmy, helt konkret, vi er på en mission omkring det her med tilliden til ungdommen, og hvordan vi har det med os selv, selvværdsdelen her. Hvordan relaterer det til at være spejder? Jeg synes, tillid, det er det, når vi giver de unge mennesker en opgave, og ligesom følger dem til dørs sammen med dem, og ikke bare lader dem udføre den selv, og måske brænde ud på det. Men vi snakker med dem om det, og de får lov til at reflektere omkring det. Når de har løst opgaven, så snakker vi også med dem om bagefter, jamen, hvad var det så, der gik godt, og hvad kunne man have gjort bedre? Ikke noget med, hvad gik dårligt? Fordi det arbejder vi ikke med, vi arbejder med, hvad kunne blive bedre. Så synes jeg på selvværdsdelen, jamen det styrker jo deres selvværd. Det her med, at de får nogle succesoplevelser selv i et samfund, hvor det hele det bare kører så stærkt. Det der med, at man får troen på sig selv, og hvad man kan rykke i verden. Det er jo også noget, jeg selv har oplevet i forbindelse med det her projekt, jeg nu har lavet hernede. Og jeg har fået lov til det af de andre ledere, som er i spejdergruppen. Så jeg har også fået tillid og selvværd ud af at være her. Ja, vi har nogle diplomer til dig. Vi mærker, at du har opnået i løbet af de her aktiviteter, du har været igennem. Der er både brandtrækanten og kniv og øksebevis. Og det er to i en? Det er to i en, ja. Vi sparer papiret. Det er sådan, det skal være. Ej, hvor fedt. Og så har vi også en lille pen her, som vi ser på tørklædet. Et minde. Du må ikke stikke mig. Jeg skal nok lade være med at stikke. Sådan der. Der må du tage med hjem sammen med tørklædet. Så. Ej, hvor fedt. Hvad betyder klipsen? Det er vores projekt her i Grønne Hjerte, det vi står her på. Ej, hvor fedt. Ej, hvor fedt. Ja. Og så Så er det venstre hånd. Ja, undskyld. Ja, det er rigtigt. Yes. Er der dramatisk musik på i klipningen bagefter nu? Jeg synes, det er et meget stort øjeblik, det her. Sådan. Vi skal på køleskab. Sådan. Så ved man, hvor det hænger. Hvordan får man skabet? Hvordan syrer man mærke? Syrer man den på? Jamen, syr. Kan man bruge tegnstifter? Ej, det er jeg tror, jeg gør lidt ondt. Det er så lidt på huden. Sikkerhedsnål. Er det bare til at syre den på? Ja, bare syre den på. Det kan jeg også godt. Nogle syrer den bare i hjørnet. Ja. Andre syrer dem helt andre. Ja, den perfekt der. Okay. Fedt. Ej, hvor stort dag. Det er... Se, mor. Du må sige lige, hvad du har lyst til. Og det er, at når du fejler en matematikprøve, så har du ikke mulighed for at lære din fejl. Du får et 4-tal, og det er det, du ligesom har stemplet med resten af tiden. Kontra, hvis jeg skal flække brænde, der får jeg lov til at prøve igen, hvis jeg fejler. Fejler jeg, så har jeg lov til at lære den fejl og prøve at svinge bedre næste gang. Og det, det giver mig personligt, er ved et højere selvværd. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet i dag. Wow, hej Pølle. Hej. Troen på mine evner. Troen på, at jeg sgu godt kan. Bare jeg får lov til at prøve igen. Og lige akkurat det med at prøve igen, det skal vi bestemt også møde i næste afsnit, hvor vi skal møde en iværksætter. Indtil næste gang, ha' det fucking lækkert.